Jean-Marc, normalt, så du dragen, jeg vil lægge stammel det. Ja, men nemlig der, men jeg hørte Jean-Marc udsendt det. Jeg til tælling også det, men man vil jo også en på at på at stamme det ned, når man det, men man ikke sådan. Og når jeg var sådan, men man med løbet af den radio, men man kaskon i no Pacific nigan. Men det bedre, men til med dem, jeg med chit Jean-Marc, og men jeg nemlig godt ind, og jeg må snakke med jeg at begge en William der sådan, og men jeg normalt til dem, til med dem, jeg med chit. Thank you.